Men på anden omgang kommer David the Great op på halvdistancen. Her står jeg midt på langsiden og vifter med min karton. Talon. David er i front. Slapsvansen slutter feltet. Lige i det, den passerer mig, råber jeg Slapsvans! Hvad skal det råberi til for? Den kom først over målet. Men jeg må åbenbart have op for højt, for kusken faldt af.